Hej folkens! Velkommen tilbage til Sejrinto VR. Jeg ved ikke rigtig, om det er sådan, at jeg skal udtale det, men vi håber, det er noget af den stil. Og ja, jeg har de fine googly eyes sat på wifen, så jeg kan se rigtig fancy ud. Og ja, jeg spilte det her for noget kort tid siden, og jeg synes, det var rigtig, rigtig fedt, så jeg må altså bare få lavet noget mere. Så jeg glæder mig rigtig meget også til at finde ud af, om I kan lide det her spil, fordi at, ja, jeg har ikke nu at udgive en anden video endnu, fordi det var så fedt, så jeg skulle altså bare prøve noget mere af det her spil her. Det kunne jeg virkelig godt lide. Så det der er, at vi skal videre med missionen her, ikke? Og indtil videre har vi den her bue her taget på mig. Vi har også et svær, det er jo også rigtig lækkert. Yeah! Vi har en sådan kunai, hvilket jeg vil sige, prøv at se det herovre. Vi har nogle targets. Jeg kan ikke finde ud af at kaste overhovedet, altså. Men det kan jeg ikke finde ud af. Okay. Hvad fuck er det? Men jeg kan ikke finde ud af at kaste. Så en kunai er måske verdens dårligste idé til mig, fordi give en person, der ikke finder ud af at kaste et kastevåben. Det er lidt det samme som slet ikke at give ham et våben. Så skal vi ikke lige prøve at se, om der er noget lidt mere spændende våben for mig. Hvad med sådan en clave, eller hvad den hedder? Det er tobak. Den skal vi nok ikke tage. Hvem er kastestjerner? Måske skal vi heller ikke have dem. Jeg ved ikke rigtigt, om det er en så god idé, for jeg tror altså altid, at vi kommer til at blive wrecked med det. Der er sådan en shotgun her. Okay, fancy. Og de har alligevel en del skud. Kan man ikke tage fat i den? Sådan, kan sådan holde? Kan jeg ikke? Okay, så det er bare sådan et point and click. Det er altså nice nok med sådan en shotgun. Hvem er den der, der hedder? Den der shotgun, jeg har nu. Hvem er den der? Vanguard! Det var ærgerligt, at jeg kun kan have et svært eller sådan en. Den er ikke nær så fed, vel, som de andre, der er de. Jamen sådan en, sådan en der ikke. Hvad kan den? Shit, det er en sniper. Nice! Det er sådan en rigtig sådan beam sniper. Boom! Boom, boom! Okay. Den er også meget nice. Hvad med den her? Det er bare så ærgerligt, at man skal erstatte sin svær med det. Jamen, den er da meget cool, den her. Den er cool, den her, men du ved, det er lidt ærgerligt, at jeg skulle bruge sit sværplads til det. Og jeg vil sige, at jeg vil hellere have sådan en bue her. Life on hit. Det lyder rigtig godt. Men lad os prøve at tage buen med os i stedet for, fordi jeg synes ærligt talt, den er lidt federe end sådan en. Hvad er pistoler ikke? Jeg har faktisk ikke fået kigget. Der er en intercessor. Hvad er det for noget? Okay, så det er mange ord, en pistol, der skyder lidt langsommere. Og er simpelthen revolveragtig. Og den har lidt ekstra, lidt højere DPS end den anden. Hvad er den der Vindicator? Okay, loader hurtigt. Det værste, jeg tror godt, jeg kan lide den normale faktisk. Den her stinger. Den er lidt Okay, damage per shot er næsten 100 med sådan en af de der. 120 per skud, det er godt nok meget. Vi kan lige tage. Lad os gøre det. Lad os tage den vores venstre gun af den, og så lad os tage en enkelt stinger med. Sådan der. Sådan har vi to forskellige våben her. Og vores backside weapon, det er en shuriken, jeg tror altså ærligt talt, vi kommer til at fortryde det. Så måske skal vi bare tage den her Tempest og sætte den på. Så nu har vi både et svær. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør det der med at tage den på omvendt. Jeg er ikke helt sikker. Sådan her. Godt. Så lad os prøve den. Det lyder rigtig godt. Der er en anden måde faktisk sjovt, at der er noget med noget mit armor. LOL, hold op, men der er meget forskelligt, man egentlig kan gøre i det her spil her. Det var forbedring til armor. Det er ret fedt. Hvad med denne her? Jeg har ikke noget til den.
Jeg har sådan en her. Jeg kan lige så godt proppe det i, jeg har fået til de våben her allerede fra starten af. Hold op. Og... Men kan jeg lave et eller andet noget? Oh my god, jeg kan sælge ting, jeg kan købe. Wow, hold op mand, der er egentlig gjort meget ud af det her spil her. After 7 hits, you need to attack Elegius 78% of weapon damage is life. Det... Åh, oh, okay, bare ligegyldigt, det... hold op, det er dyrt. Skills? Impulsive, ekstra liv. Mere movement. Åh, nice. Åh, jeg har også skill points. Så man kan få, accelerere, altså køre mere rundt. Det er nok en rigtig god en. Kunne gøre det i længere tid. Ej, hold op, der var det her avanceret egentlig. Der er godt nok gjort meget ud af det her egentlig. Ekstra jump. Det lyder rigtig godt. Ground slam, når du croucher med en hånd på ground level, så vil du lave et impact. Altså med andre ord, sådan en. Ned i jorden. Så man kan lave sådan en sådan slag. Det kunne være rigtig fedt. Hvad er det her? Det er, man har mere ammo. Man kan pick up mere. Det er generelt sådan samle ting. Den her, den er shotgun, så det bliver bedre. Det er rifler, så det bliver bedre. Hvem er det her? Ah, sådan, så du kan skyde lidt bedre, altså den, der ikke så det hjælper dig lidt. Det lyder egentlig meget nice. Mere critical damage til projektiler. Svær. Melee weapon damage up. Yeah. Et blade wave. Og man kan lave bedre deflekte. Jeg har ikke råd til det. Det gør ikke noget. Oh god, seriously. Respec og instant. Det regnede jeg ikke lige med. Så sætter vi lige på igen her. Vi kan tage den her damage. Blade wave vil jeg gerne have. Hvad var det nu ellers jeg tog der? At man kan få et mere bemærke fjender. Ekstra jump vil jeg også gerne have. Det værste er, jeg har faktisk ikke noget mod at få det der ekstra bullet, fordi jeg kan godt lide, sværene i deres spil. Sværene er rigtig, rigtig fede. Jeg ved ikke rigtig, hvad alle de her... Men hold op, mand. Det er rigtig... No. Det var ikke lige det, der var meningen. Goddammit. Men jeg synes her... Vi burde... Au. Okay, sådan her. Nice, så jeg kan lave sådan en wave. Det ser da mega nice ud. Lad os bare prøve at begynde. Couple of developments on my end. Nice. The attackers have rigged your entry point with laser traps. As soon as you're on the ground, look for the laser traps. Take it out. There's motion. Okay, vi skal... You only have one shot at this, maybe two. Vi skal smadre en eller anden power. Lad jeg lige et wall run, eller et... Oh shit! Oh! Okay. Hvordan kommer jeg forbi her? Der! Nice! Okay. Der har vi den. Sådan der. Okay, og så. Sådan der. Okay. Servers are kept underground beneath security stacks. To break through stage 1 QFE security, the hostiles will need to physically damage the stacks. Don't let them near the server stacks. Got it. Hostiles are already patrolling the area looking for the server. Okay. But the server stacks are still sheathed. Oh. Flag them up on your HUD. Get the enemy before they get to the servers. Sa.
take over tech those servers. Okay, så jeg skal beskytte dem der. Det er server der er dernede. Oh! Er det hernede af? Lol, op, der er ingenting. Okay, så. Sådan der! Wow. Wow. Ah, fuck. Hej. Oh, wow. Ding! Ah, min headphones røg ud. Der er ting. De to skal, jeg skal lige. Åh, jeg står også bare sådan helt vildt anderledes lige nu. Okay. Sådan der. Much better. Heroppe. Shit. Ha, lol. Get. Du har lige pilen lige i hovedet på ham. Er klar? Så. Fuck. Det er bare Hanzo, det her. Okay, der er nogen dernede oppe. Ham derovre. Ej, hvor er det mega nice, der er spillet egentlig. Ham deroppe, ikke? Nu skal bare se. Han kommer nu. Så. Du kommer bare. Oh shit! Shit, det var ikke så klogt. Okay. Hvor er henne? Og der er du! Osh! Her blev du bare ødelagt der. Okay, der kommer nye. Der er også dernede. Hey. Du har lige foden. Hæ? Wow! Det er lidt svært, når sværet ligger på en omvendt måde. Hallo? Må jeg godt lige få sværet på en rigtig måde i stedet for? Sådan her, ja! Oh, fuck. Sådan her.
Oh, fuck. Det der, det er sgu rimelig hardcore, dem der. Huah, sådan der. Nå, wow. Wow. Okay, deroppe er der en til. Er klar? Er klar? Wow. What? Sådan der. Oh shit, jeg skal beskytte den her ned. Halløj. Hvor har vi resten henne af? Nå, vil du gerne prøve at skyde mig, hva? Det her spil ikke... Det er sådan en, der bare beder min trådløs wife, det her. What? Lad jeg ikke så... Der kom der tre pile ud den her. LOL! Hvor nice! Sådan her. Called the Texan to move the surface. Over an Adachi, but other let's start a tally. Jeg har ingen idé om, hvor jeg står henne lige nu, ikke? Jeg aner ikke, om jeg står mod jer, eller hvad jeg gør. Check them out when you can. Det gør jeg ikke. Okay. Godt. Hvad nu? Head to extraction point. Okay. Hur. Opad. Nice. Og jeg fik Stein points. Awesome. You can jump an additional time before landing. Hold op, men det går nok mange jumps efterhånden. Må jeg sige, med alle de ting, jeg har fået unlocked. Hvis jeg ser her, ikke? Hvad var det så? Hvad det har unlocket relics til nu? Er det til mit armor, eller hvad er det? Ekstra liv på Reflect. Ja, det lyder godt. Det værste, jeg kunne rigtig godt lide, den der pistol her, var jeg ikke så vild med. Den synes jeg var lidt, lidt poop. Jeg kan bedre lide de her stinger-pistoler her. Også bare fordi, de gør, at jeg kan... De er lidt mere spamish, kan man ligesom sige. De giver lidt mere mulighed for at holde den inde. Buen var faktisk overraskende sjov at bruge. Den kunne jeg virkelig godt lide. Hvad har vi andre ting? Den der plasma blade, det lyder faktisk også sejt. Så vi lige prøve at tage den her... Prøv lige at tage de her ting af den her. Lad os prøve at tage en plasma blade i stedet for. Den lyder da mega cool. Sådan her. Lad os se. Cool! Jeg vil ikke have den snak. Jeg vil tage den rigtig. Nu siger jeg, at jeg måske skal tage... for at være klog, ikke? Så burde jeg måske tage plasmabladen her i min højre skulder. Sådan der. Nå. Sådan der. Meget bedre. Jeg ved ikke rigtig, hvad tager vi som projektilvåben med? De her glaives her, hvordan er de? Okay. Nice, den kommer tilbage. Den er sgu da fed. Skal vi bare se, har vi noget som helst til den her? Skal vi prøve at tage den her med? Eller er det måske en dum idé? Altså, den er ret fed, vil jeg sige. Og der er bare lidt ærgerligt, ikke? Jamen, der er ikke ret mange våben, man kan have sådan her omme bagved her. Det er meget kun den her SMG her, der egentlig er til bagsiden. Jeg vil da ikke have en shotgun, eller man kan tage en glaive i bagsiden. Eller så er der shurikens, men det er sådan lidt, dem er jeg ikke særlig god til. Jeg har også et skill point. Damage med melee weapon.
Hvad kunne vi ellers opgradere lige her? Det er ekstra liv, så du ser, det er ikke et problem lige nu. Mere det der chakra, så jeg kan gøre mere. Det er vel meget godt. Det er jo generelt det, vi bruger til alt det andet. Jeg undrer mig over, hvad er en fabricator? Hvad kan jeg bruge dem til? Jeg kan se, jeg har 3 eller sådan 7 fabricatorer. Men hvad kan jeg bruge en fabricator til? Ah, jeg kan bruge fabricatorerne til at unlock sådan ekstra de her ting. For eksempel hver eneste gang, at der er nogle... Det er egentlig bare lootbox, I guess? Så her der har vi... det er noget af en... Holy fuck. Så det var noget unlock. Nej, lad nu være. Det var ikke det, jeg ville trykke på, vel? Som andre, jeg unlocker lige noget til en sådan ekstra ting, sådan her. Kigger, det er en nogle rimelig vilde ting, der er i de der kasser der. Og dem får man åbenbart bare, når du leveler op. Okay. Skal vi co-op active? Lol, kan vi spille co-op i det her også? Okay, nice. Skal vi prøve sådan en enkelt en her, hvor det gælder om, vi bare skal smadre alle herinde? Lad os prøve sådan en enkelt en her, som det sidste i den her video her i dag. Hey. Okay, clear all enemies. Oh yeah. Oh ja, den har jeg helt glemt, jeg havde taget med. Okay. Nej, ikke sådan her. LOL. Get smashed. De stod bare alle sammen i en kæmpe klump. Okay, den, ham der, ikke? Det er sådan en rigtig surmule, ham der. Oh fuck, de har meget liv. De skader meget mere. Superbryder? What? Hvad? Holy moly! Okay. Jeg kan ikke finde ud af at kaste den her med den hånd her, by the way. Oh fuck! What? Jeg faldt ud af spillet! What? Okay. Okay, hvordan gør man det her? Hvordan bruger det her det mest effektivt? Okay, okay. Okay, så det sidder, når jeg har den. Okay. Så er det sådan her. Ej, jeg skal lige lade den recover. Okay. Okay, så det er sådan... Den skal sådan være derovre, for at kaste den her. Så vi går sådan her. Og så... Okay. Okay, jeg kan også gøre det der. Nu skal du se. Ah. Nej, jeg kan ikke finde ud af at kaste dem her. Men jeg kan finde ud af det her. Det kan jeg til gengæld. Så lidt kan jeg. Åh, det der. Jeg forstår ikke rigtig ideen med at holde den på den her måde her. Det hjælper da ikke noget, gør det? Farvel. Det er meget nemmere at holde det sådan her. Hej!
Okay. Hvad hvis jeg tager en SMG og lidt? Okay. What? What? Wait, what? Hej! LOL, jeg kan snyde! Hello! Oh shit! Wow! Okay, jeg kan lige prøve at træne her. Okay, det var lige ud. Åh, oh, nice. Jeg tror, jeg har den nu. Okay, jeg skal nok lade være med det her. Det er lidt lame, det der. Oh. What? Den skød ikke. Nå, det er fordi, jeg har skiftet våben undervejs. Hvad så taber? Kan du nå mig her, hva'? Ho ho, ninja girl her, hva'? Jeg er ninjaen her. Oh. Okay, nu siger man, det er hende, der ninjaen her. Okay, ham dernede. Ham skaffer vi os lige af med. Holy fuck, de bliver svære. Okay, hvor er ninja girlen der? Hun er derovre. Nice forsøg. No! Jeg kommer til at samle et andet våben op. Okay. Ja, jeg tror ikke, jeg kan se dig, hva'? Dernede har vi en. Wow! Ah! Ups, undskyld. Det var ikke, faktisk ikke min vilje, jeg dræbte ham der. Wow! Så. Wow! En blå relic. Åh. Halløj. Hvor var han sød. Han stod bare der og kiggede på mig. Jeg har ikke så mange skudsninger. LOL! Og så falder jeg med dig, og så... Sådan der. Så! Og så herover har vi også en masse. Holy fuck, der er mange. Okay. Altså, det spiller virkelig godt egentlig til at få sig til at føle, som om man er sådan, du ved, totalt ninja-agtig. Det er det virkelig godt, god til. Så selve den der stemning, de gerne vil have en til at føle, det er det virkelig god til at ramme.
Åh, deflekt, hva? Farvel! Halløj! Mission complete. Nice! Jeg har ingen her på, jeg kigger henad igen. Okay. En ting er sikkert, den der mærkelige chakra-ting der. Oh, style. Ja, prøv at se, hvor mange... Hold op, det er et spil, man er rigtig kommet op og køre i her. Vi fik noget til Mads handsker, noget til en shotgun. Også noget til en shotgun. Nice. Vi fik faktisk en del gode ting. Og det var så åbenbart en tier 1, det der. Så det var åbenbart ikke engang noget særligt hardcore, vi var op imod der. Jeg vil sige, Boon, den er helt klar en, jeg rigtig, rigtig gerne vil tage med. Den er virkelig fed, den bue her. Man kan også få sådan en mods på den, der gør, at den er anderledes farver. Sweet. Så vi ikke lige prøve det så. I armory her, der er vist Ancient Relics. Det var Ivory. Lad os prøve at se. Hvad hvis vi lægger den på en på vores svær her? Så hvad farve bliver vores svær nu? Nu er det hvidt. Cool. Ej, det er et fedt spil her. Guys, jeg vil sige rigtig mange tak for at smide den her video her. Og det er helt klart noget, at vi skal have spillet mere af det her spil her. Og det håber jeg da også, at I synes, det ser rigtig spændende ud at sidde og kigge med i. Fordi jeg synes i hvert fald, at det er et virkelig, virkelig fedt spil. Og helt klart noget, jeg rigtig gerne vil spille lidt mere af. Det er rigtig, rigtig fedt. Så ja, folkens, ved du hvad jeg egentlig bare vil sige? Jeg vil sige rigtig, rigtig mange tak for det var, at I så med i den her video her af Sejrindo VR. Og ja, så vil jeg sige rigtig tak for smad, og ja, see ya!